Halløjsa. Halløjsa! Velkommen til SR Gaming channel. Og den består så af Steffen her og foran mig, og mig, Rasmus. Ja. Så i den her kanal, der vil vi ses. Og i denne kanal vil vi spille Garry's Mod, alt muligt, det er bare gameplay. Så bare hygge. Ja, gameplays og noget GTA og sådan noget den stil. Så sådan her ser jeg ud i Garry's Mod, bare så jeg ved det. Ja, det ligger nede i vandet. Prøv lige at tage mig op. Sådan der. Sådan her ser jeg ud. Fuck you! Hvad fanden sker der? Sygt! Ja, men på kanalen vil I komme til at se lidt nogle sjove ting, underlige ting og ja. Og måske også nogle vlogs, hvis jeg kommer hjem til Rasmus i dag, jeg ved det ikke hvad. Ja, men nogle gange er vi sammen og spille, og andre gange bliver det bare hver for sig sådan lidt af hver. Så ja, jeg håber I vil give, og vi skal nok lave et shoutout til andres kanaler, hvis I vil. Ja. Så men ikke for altid, fordi det kan godt blive lidt træt til sidst, men ja, nu når vi ikke er så populære, så ja. Vi giver shoutout til folk, for vi. Så det var det. Håber jeg nød den her trailer, den første. Jeg skal lige få mit tool. Der ryster helt. Nej, men det var det. Håber jeg nød. Ses.